til at funke. Jeg kan også godt bruge et stort auditorium til hverdag. Det er jo meget fint. Jeg har fået en overskrift, som hedder innovativ klimatilpasning ved borgere, og det vender jeg tilbage til lige om lidt. Og så har jeg selv lavet en anden overskrift, der hedder værdiskabelse med vand, fordi det er det, jeg arbejder rigtig, rigtig meget med. Jeg kommer ud fra Aalborg Universitet ude i Sydhavnen, og arbejder rigtig meget med, hvordan hvor vi er en tværfaglig ny gruppe, der arbejder med grøn omstilling. Og jeg har især fokus på kommuner og forsyninger, altså hvordan man lokalt kan lave grøn omstilling. Og jeg har selvfølgelig taget det her billede med, fordi det er et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan lave værdiskabelse med vand. Jeg vil lige starte med en lille bitte historie. Gå en lille smule nogle år tilbage. Jeg ved ikke, om I kan huske det der. Nu har vi et nyt topmøde lige op over. Men de fleste af os kan godt huske det der, hvor frustrerede verdens ledere var. Dengang, hvor de altså ikke kunne finde ud af at tage lederskab i forhold til en global udvikling. Det ser ud som om, det går lidt bedre i øjeblikket. Men der er altså nogle af mine forskerkolleger, som har kigget rigtig meget på det der med ledelse inden for global udvikling, og vi kan bare sige, at der er faktisk ikke noget kogtigt. De internationale fora, de nationale fora, har utrolig svært ved at arbejde med bæredygtighed og grøn omstilling og nogle af de store, komplekse problemer, vi arbejder med. Det vi kan se i vores forskning, det er, at det er kommunerne, der rykker. Det er kommunerne, der sætter dagsorden, det er det, der sker lokalt, rundt omkring i hele verden, der faktisk betyder rigtig, rigtig meget for de positive forandringer, der sker i verden i dag. Det er i kommunerne, at de komplekse problemer findes, det der, de bliver oplevet, det er faktisk også der, de bliver løst. Det kan vi se. Der er masser af forskere, som peger på, hvordan at det er kommuner verden over, der styrer, og det, som vi kan se, det er også, at der er rigtig mange danske kommuner, som virkelig betyder noget i den her sammenhæng, og mange kommuner profilerer sig på forskellige vis på de her områder. Det er selvfølgelig ikke alle kommuner, der er med, men der er altså rigtig mange, der faktisk sætter dagsordenen i den her sammenhæng. Så det er bare for at sige, at de projekter, vi laver nu, de er bare overhovedet ikke ligegyldige. De betyder virkelig, virkelig meget i et globalt perspektiv, og det betyder også rigtig, rigtig meget lokalt. De projekter, vi laver nu, det er dem, der danner de byer, vi skal have om 50 og 100 år. Det er vores børns byer også. Hver eneste projekt, vi laver, betyder noget for det mulighedsrum for det næste projekt. Så det er bare om at være ambitiøs, og det er noget, jeg gerne vil snakke lidt om i dag. Allerførst vil jeg sige, at jeg kommer også fra ud over Aalborg Universitet, kommer jeg fra Vand i By, og jeg blev bedt om at præsentere det også. Jeg sidder i ledelsesgruppen på Vand i By, som er et meget, meget stort partnerskab, der arbejder med udfordringer omkring klimatilpasning. Hvordan omstiller vi fra kloakbaseret til klimarobuste byer med livability og grøn vækst? Vi arbejder med vidensdeling og samarbejde netop på tværs, som det også er blevet sagt, og med innovation og værdiskabelse. Og det kan godt være, at det lyder djøfsk, men det er det ikke. Vi gør det i praksis. Vi gør det sammen. Vi har 150 partnere, som er meget forskellige, og det betyder, at vi kan lave nogle rigtig spændende dialoger og videndelinger. Og vi har store møder, forskellige typer af steder, hvor vi mødes og diskuterer. Vi har også udviklingsprojekter, vi laver sammen. I øjeblikket er vi ved at udvikle nogle projekter, hvor vi skal samle erfaringer sammen, fordi projekter, der allerede findes, så vi kan bruge dem, fordi der bliver lavet alt for mange projekter, hvor man ikke samler erfaringen op. Og det andet projekt på vej handler om, hvad er det egentlig for nogle skader, der er ved oversvømmelser. Så det her, det er altså en rigtig god mulighed og en meget billig mulighed for at lave efteruddannelse og for at diskutere sammen med sine kolleger, hvis man har lyst til at melde sig ind i det her forum. Og det kan man selvfølgelig se meget, meget mere om på vandibyer.dk. Så har vi lige udgivet den her bog, som hedder Innovativ klimatilpasning med borgere. Jeg har taget en kasse med. Den er sådan helt eksklusiv for denne eksklusive gruppe. Så dem, der er meget interesseret, kan få en. Den er lavet som et projekt i vandibyer. Og vi er på vej til at sende den ud til alle kommuner, alle borgmestre og alle direktører for alle forsyninger for et eksemplar. Og så kan den jo downloades fra forskellige hjemmesider, og man kan købe den i en tryk version hos Dansk Klimalaboratoriet. Og den løfter noget af det, som jeg skal snakke om i dag. Innovativ klimatilpasning med borgere. Og diskutere også, hvordan det her bliver sat ind i perspektiv omkring grøn omstilling. Jeg starter lige med mine pointer, så jeg er sikker på, at normen, de kommer her. 5 pointer.
Jeg vil gerne sige, at klimatilpasning er et innovativt projekt. Det er ikke noget, vi har prøvet før, så det er ikke nemt. Det kræver satsning, og det kræver mod, og det kræver, at man systematisk arbejder med at ville det. Og det er for eksempel også noget, der ligger bag, synes jeg, nogle af de ting omkring at arbejde med en taskforce, virkelig at lære at skubbe, både at skubbe på udviklingen, men også at lære undervejs. Der er meget, meget store potentialer for værdiskabelse. Jeg synes, at det her faktisk er meget, lige så meget en gulerod som en pisk, og det vil jeg vende tilbage til. Så vil jeg sige, at det kræver nyt samarbejde på tværs. Det er helt sagt. Jeg vil trække det endnu mere ud og sige noget mere om samarbejde. Det handler om, at det ikke kun handler om klubben her for teknisk forvaltning. Vi skal simpelthen i gang med socialforvaltningen, kultur- og idrætsforvaltningen. Vi skal have fat i designerne. Og vi skal have fat i ikke mindst erhvervsrådet og dem, der sidder og arbejder med både lokal beskæftigelse og virksomhedsudvikling. Så skal vi lære at samskabe med borgerne. De formater, vi har i dag til at samarbejde med borgerne, med høringer osv., de holder ikke en meter. De kan nærmest kun skabe konflikter. Det kan vi se. Vi bliver simpelthen nødt til at gå ud og lave nogle nye formater, hvor vi kan samarbejde med borgerne, så vi får andre relationer. Jeg tænker meget i relationer her. Hvad er det for nogle relationer, vi vil have med vores borgere fremover? Det må vi begynde at skabe. Og så det der med den høje barre, det her. Altså, vi har brug for nogle kommuner, som er meget, meget ambitiøse på det her område. Det er kommunerne, der skal efterspørge de løsninger, som alle de andre skal udvikle. Så vi har virkelig brug for nogle kommuner og nogle forsyninger, som er virkelig ambitiøse på det her. Og det tror jeg så også kommer både kommuner og forsyninger og deres borgere til gode. Så det var pointerne. Så er jeg sikker på at få dem med. Det er gået meget hurtigt over, fordi vi kender jo udfordringen, og vi kender også, som jeg hørte det lige før, nogle af de visioner, der er om, at når vi løser, ikke kun løser de her problemer, men så er der faktisk rigtig mange visioner, eller vi skal bruge faktisk rigtig mange penge på det her. Så hvorfor ikke bruge de penge på en fornuftig måde, som ikke kun er en løsning, men faktisk skaber nogle bedre byer, som kan lave noget værdiskabelse. Og der er jo visioner om, at klimatilpasning både skal skabe bedre byer, livability, og også skal skabe grøn vækst. Og det vil jeg prøve at konkretisere en lille smule nu. Fordi der er vores forskning viser, at der er mange, mange, mange eksempler på, at vand er meget værdiskabende på mange forskellige måder. Her er det en af visionerne fra klimakvarteret her på Østerbro i København, hvor at man netop har set fidusen i at koble klimatilpasning, byudvikling og livability. Så det er natur, det er vand, og det er byliv. Og vand er meget værdiskabende. Det kan vi se. Vi kan se, at synlig vand betyder faktisk noget. Du nævnte før Aarhusåen over i Aarhus. Der er mange andre eksempler. Jeg ved også, Københavns Kommune har regnet på havnebadet. Og selvom det var en stor investering i at lave de i øvrigt ikke særlig visionære, kan man sige, baserer, så har det vist sig, at havnebadet har tjent sig hjem rigtig, rigtig mange gange. Vi kan se, det viser forskningen med tydelighed, at hvor man i 30'erne byggede hus, der vendte sig væk fra de lugtende vandløb, så er det sådan, at grundpriserne i dag stiger rigtig meget. Og hvis vi ikke kun skal snakke grundpriser, så kan vi også se, at vand giver oplevelser og rigtig meget bykvalitet. Så kan vi se, at der er rigtig mange klimatilpasningsprojekter, der kan skabe værdi på nogle andre områder, og det er for eksempel med et tema som det her, som er et af de temaer, jeg plejer at præsentere ude, når jeg skal diskutere det her med borgere. Der går ikke ud og diskutere løsninger, der går ud og diskutere temaer, der diskuterer en blå by. Jeg præsenterer her byen i bevægelse, så klimatilpasning handler også om at skabe en by i bevægelse, hvor vi kan arbejde med sundhed, lejr og netværk. Og udover eksemplet fra Gladsaxe, så er jeg rigtig, rigtig glad for et eksempel fra Portland, som man også kan læse i vores bog her. Og de har virkelig været ambitiøse og besluttet sig til at lave klimatilpasning på overfladen. De har forløbet lavet 1200 green streets, som håndterer regnvand. Og det de kan se, det er, at på de veje, de har lavet, der kommer folk ud og opholder sig mere. Familier kommer ud af dørene. Ældre føler sig trygge og er ikke så ensomme, men kommer faktisk ud på vejene. Og de er i øjeblikket meget, meget optaget af at måle på deres sundhedsbudgetter. Så vi skal lave værdi
skabelse, hvor at klimatilpasning faktisk kommer ind og bliver koblet med, at vi også skal skabe bedre sundhed. Jeg mener, kommunerne står jo over for kæmpe udfordringer på det område også. Så hvorfor er det, at vi ikke også har sundhedsforvaltningerne, sundhedspolitikerne med i dag? Altså, det her det er ikke kun et issue, der handler om teknisk forvaltning. Det går meget, meget bredere ud, så det handler virkelig om at rekruttere fra nogle andre sfære også. Det er naturbyen som tema, hvor vi i meget høj grad mixer planter, dyr og mennesker på nye måder. Det gælder i byen, det gælder sådan set også på landet. Der er meget store værdier i at have nogle byer, som har et bedre mikroklima for eksempel, som, hvor borgerne også netop sundhedsperspektiver kan, det må ikke stå herovre, så begynder man herovre igen, kan opholde sig ude, få nogle gode oplevelser, få nogle steder at mødes osv. Så natur har meget stor betydning, og vi har en kæmpe udfordring med biodiversitet, som vi kan løse, samtidig med, at vi finder med klimatilpasningen. Så en anden overskrift i levende byer. Der er rigtig meget forskning, der viser også eksempler på klimatilpasning, som får betydning for vores, altså om man kan skabe byliv omkring det, byliv til byliv, godt dansk ord med byliv. Og vi ved, vi har også udfordringer med at udvikle vores demokrati, og det at udvikle demokrati omkring nogle af de her løsninger, som er konkrete og lokale og materielle, det er faktisk rigtig godt afsæt for os at arbejde med det lokale demokrati. Så der er virkelig meget at hente her også. Og så selvfølgelig grøn vækst. Det er grøn vækst både lokalt. Der er masser af arbejdspladser i, var det Martin, der sagde, i at flytte noget jord. Og det er virkelig vigtigt, hvis kommunerne udnytter den her mulighed, at I giver jeres lokale erhvervsliv til det her. Sørg for efteruddannelse, sørg for de videndeler, de arbejder sammen på nye måder, hvis de skal udnytte de her muligheder. Og vi kan også sammen se, at det vigtigt, meget, meget vigtigt, at vi får nogle lokale eksempler ude i kommunerne, vi kan vise fra, hvis vi vil lave en eksport af det her. Og så ved vi jo, at det kan lade sig gøre i Danmark, at virkelig banke nogle store industrier op omkring. Altså inden for vandområdet, spildvandsrensning er jo et fantastisk eksempel på, at der var masser af arbejdspladser og eksport i at arbejde med viden på de her områder. Vi kan revitalisere forstaden. Nu går jeg lidt hurtigt igennem. Vi kan også arbejde med det åbne land. Der er en enormt stor udfordring omkring vand på mange forskellige måder på landet. Vi har også et landbrug, som i den grad behøver noget omstilling, og der er masser af muligheder for at håndtere vandet på landet, for også at udvikle naturen på landet, der kan håndtere natur. Der er natur kommer til at være en af de store turistattraktioner i de kommende år. Alle vi får en kæmpe urbanisering, så før flytter til byen, de vil gerne have noget natur. Lad os lave noget fed natur, og samtidig med klimatilpasningen. Det er der meget store perspektiver og økonomier i også. Og endelig også lave lokal udvikling og brande sig lokalt. Her er det nede i Onsevig, hvor man faktisk har arbejdet rigtig meget med kystsikring og energi, altså har koblet vand og energi og arbejdspladser. Og det er der selvfølgelig rigtig mange muligheder også. Så det med klimatilpasning er selvfølgelig ikke kun noget med byer, selvom vi ser byer hele tiden. Det handler rigtig meget også om det åbne land, og ikke mindst sammenhængen mellem byer og land. Ja, så er det jeg nået til den pointe, der handler om, at det her det er innovativt. Hvis vi skulle løse de her problemer, som vi plejer, så gravede vi jo bare nogle flere kloakker. Ja, det vil sige, det vi bryder med nu, det er over 150, næsten 200 års traditioner. Det er klart, at det gør ondt. Det er klart, at det er svært. Det er klart, at det kræver mod at gøre noget andet. Så jeg vil bare sige, at det her det er et innovativt arbejde. Og hvis det skal lykkes, så skal vi have nogle politikere, som kan bakke op om nogle embedsmænd, nogle planlæggere, om at gå ind i den her kamp også. Det, fordi det er rigtig svært. Det kræver en investering, men der er rigtig meget at hente. Og altså, kommunerne er virkelig afgørende for at efterspørge nogle af de her løsninger, som vi både skal have lokalt, men som vi altså også kan bruge til at udvikle Danmarks viden. Og så er det igen, det er blevet sagt rigtig mange gange, det med samarbejdsprojektet. Jeg vil altså lige give den en ekstra tal. I kan jo nok se, at når vi skal lave løsninger, som det her, det er fra Aarhus, så
så flyder vandet jo ind over trafikken, som det allerede blev sagt. Det flyder altså også ind over parkvæsenet. Det flyder ind og skal og involvere sig i borgernes hverdag. Så hvis ikke vi virkelig kan komme ind i en god dialog med borgerne, så får vi formodentlig nogle konflikter ud af det. Så vi kan lige så godt prøve at arbejde med dem og, som en ressource. Og så er det altså også, som jeg siger, at det her med det tværfaglige, det er altså ikke kun os i klubben, der sådan i forvejen synes, det her er rigtig spændende. Og miljøfolket og trafikfolket, det er altså også kulturfolket, vi skal have med i. Det er dem, der arbejder med leg og bevægelse i byen. Det er dem, som er, arbejder med biodiversitet og med arbejdspladser osv. Så der er rigtig mange andre, vi skal have fat i. Det her er i meget, meget høj grad samarbejdsprojekt, og hvad kan det ikke føre til, at de spændende nye idéer, der kan komme i spil der. Det er selvfølgelig fede ting, og den anden ting det er, at det er skidesvært. Vi har lavet siloer, vi har udviklet vores fagområder, og grund til, at vi er så dygtige, det er, at vi har haft siloer. Det er faktisk virkelig, virkelig vigtigt, men nu har vi altså en udfordring med dem, at det er så smadret svært at snakke på tværs af dem. Og jeg ved, det er en kæmpe udfordring i rigtig, rigtig, rigtig mange kommuner, alle kommuner og arbejde. Men det er altså noget, man er nødt til at stikke, noget vi kan tage for givet, det er simpelthen noget, vi er nødt til at arbejde med. Hvordan man kan gøre. Det er jo noget af det, som jeg forsker rigtig meget i. Og så er der det med borgerne. Borgerne er meget, meget centrale i det her arbejde, fordi det er dem, der lever i de byer, vi arbejder med. Det er dem, der er modtagerne af det, og de er i meget høj grad også medspillere i det. Og man kan sige, det vi kan se, det er, at det kan være meget kosteligt, meget dyrt at få modstand. Det kan være dyrt på mange forskellige punkter, så det kan rigtig godt betale sig at prøve at udvikle nogle bedre formater end borgermødet og høringen, hvor man har lavet planen sammen med borgerne, og det ser vi også omkring. Der ligger faktisk nogle erfaringer med det, og dem kan I selvfølgelig også læse her i. Og det, som vi peger på her i, det er faktisk de rigtig mange forskellige anledninger, der er til at samskabe sammen med borgerne. Og jeg bruger netop ordet samskab her til at pege på, at det er en mere åben proces, hvor man må prøve at invitere borgerne ind på forskellige vis. Og se, hvad der kommer ud af det. Altså ikke bare kun komme og lægge en færdig plan og sige, når vi har den, skal den være blå eller grøn. Men at det er på nogle andre, vi må simpelthen prøve at lave nogle nye samarbejder på en anden måde. Og det igen kræver også ressourcer. Det er igen en investering. Det handler om, hvad for nogle relationer, vi gerne vil have med vores borgere om 10 år. Vil vi have kunder? Vil vi have kunder, der brokker sig og vil have service? Eller vil vi faktisk have borgere, som kan tage medansvar og lægge nogle ressourcer i deres lokalsamfund? Og det her, det er bare nogle eksempler, jeg har taget med fra bogen her. Altså, op i Egedal har man ambitioner om, at borgerne faktisk skal kunne læse spildevandsplanen. Og de er kommet rigtig langt med at have lavet en meget, meget spændende version af den, som er 3 sider lang. Og man kan læse den på sin app, man kan på sin telefon, man kan taste sin adresse ind, og så får man at vide, hvad for nogle ting, der gælder, for det er lige der, hvor man bor, og resten, der står i bilaget. I Portland arbejder med at adoptere vejen ud. Man kan adoptere et vejbed, eller man kan adoptere en vej, en hel vej. Det skaber fællesskab. Det, vi må simpelthen udvikle nogle nye driftsløsninger også. Inde i København, i områdeløftet i Nørrebro, der arbejder man rigtig meget med borgernes historiefortælling om stedet, og man kan se, at det skaber værdi til de planer, man arbejder med. Vi har en case også om landmænd i som er vandforvaltere. Og endelig til allersidst, hvorfor er det os, der skal inddrage borgerne? Vi kan jo også se, at der er rigtig mange borgere, der har gang i noget, som faktisk synes, det er svært at samarbejde med kommunerne, fordi de er forvaltningsopdelt, og de er ikke parat til det osv. Men der er faktisk også borgere, der tager initiativ til det område, og tit så ser vi dem ikke, eller de løber hovedet mod en mur. Så det er selvfølgelig også noget med at kigge, hvad der egentlig foregår derude. Så i Vand i Byer og i min forskning, der arbejder vi med, hvordan man skaber værdi i klimatilpasning, hvordan man samarbejder på tværs, hvordan man samskaber med borgerne, og hvordan man skaber innovation i praksis. Og det er selvfølgelig nogle af de udfordringer, vi står overfor, og som vi meget systematisk må give os til og virkelig ville. Så kommunernes rolle, så skal sådan opsummere meget hårdt. Det kan I få, og det skal I gøre. Der er rigtig meget mere værdi for de investeringer.
som I skal lægge ud her. Der er rigtig meget at hente. Der er rigtig meget branding at hente. Der er lokale arbejdspladser, og man kan altså bruge de her udfordringer så også at få nogle medarbejdere, som er virkelig på bidet og som kan arbejde innovativt på tværs, også i andre sammenhænge. Det er nogle rigtig gode læreprocesser, der ligger her. Så det skal I gøre. I skal være rigtig, rigtig ambitiøse, satse på værdiskabende og innovative løsninger. Ikke bare på det, de lavede i nabokommunen. Nej, selvom vi giver dem gas, skal have nogle virkelig, virkelig ambitiøse løsninger, der giver mening på tværs. Og det kræver altså nogle rammer for at eksperimentere på tværs, og det kræver nogle rammer for at samskabe med borgerne. Jeg arbejder rigtig meget sammen med planlæggere, som i bred forstand, embedsmænd i kommunerne, og de kæmper virkelig med at gerne. Der er rigtig, rigtig mange, der gerne vil det her, og som synes, det er svært i de forvaltninger, de sidder i. De vil rigtig gerne have opbakning til det. Så kan selvfølgelig man lægge vand i byer sammen med os andre, hvor vi har det rigtig sjovt. Ja. Jeg tror, det er det. Ja, tak for det.